Hej, jeg hedder Lisbeth Sejerskilde, og jeg kommer fra Jonstrupgårdens Rideskole. Og jeg vil i dag vise, hvordan man for første gang sadler en hest op, når man skal starte til ridning. Og jeg har simpelthen fået selskab af en model, Olivia her, som vil vise det i praksis. Men allerførst så går vi over i rideskolestallen, som er den stald, og så finder vi en hest, som ridelæreren giver til os. Så har ridelæreren fortalt os, hvilken hest vi skal ride på, og vi har fået Leica. Så nu henter vi Leica i boksen. Og Leica, hun skal have en grime på. Og det gør man sådan her. Se. Og så spænder jeg lige den her nede om hagen. Hopsen. Og så trækker vi Leica ud på en af strilepladserne her på gang. Og så binder vi Leica fast her i siden af grimmen. Nu er det jo sådan, så alle hestene de kommer på fold hver dag, så rider man på det første hold, så kan der godt være lidt mudder på hesten. Det tager cirka 5 minutter at fjerne, og Olivia, vil du ikke vise, hvordan man fjerner det? Der er en fælles strilekasse, så der er masser af striler på Jonstrupgården, men vi har valgt at tage først en rund gummistrile, og det er fordi, den er god til lige at fjerne mudder. Vil du vise det, Olivia? Så kører man den ligesom bare i cirkelbevægelser, det kan hesten rigtig godt lide. Og når man så har gjort det, så striler man den ren med sådan en stiv børste bagefter. Det tager cirka 5 minutter på hele kroppen. Udover at strile hesten, så renser vi hestens skove. Og prøv lige at vise, hvordan man løfter benet. Klapper lige på skulderen, og så ned, så løfter hesten benet. Og så kratter man det jord væk, der måtte være, og som I kan se, er der en trekant inde i hoven, og den skal man ikke ramme. Så vil du vise, hvordan man renser ned langs siderne, Olivia? Yes, lige præcis. Nu skal vi til det, der har med ridning at gøre, og det er jo, at vi skal have en sadel og en transe på hesten. Og der er navn på alting, så der kan man bare gå ind i sadelrummet og tage det, der passer til hesten. Når jeg lægger sadlen på, så lægger jeg den lidt længere frem, end den skal være, og så trækker jeg den ligesom tilbage, til den falder ned i et hul, kan man godt sige. Det giver ligesom lidt sig selv, hvor den skal ligge, og ellers så kan man se, at den er cirka midt på hesten. Ikke? Vil du tage gjorden ned, Olivia? Gjorden den skal ned, og det er den, man spænder rundt om maven. Og alt, hvad man laver med en hest, det laver man på venstre side, så det er meget nemt at huske. Så jeg bukker mig ned og tager gjorden. Og så spænder jeg den op i gjordstropperne, og man strammer den ikke inde i stallen, der sidder den ligesom bare ganske løs til. Og så efterspænder vi, når vi kommer ind i ridehuset. Og der spørger man selvfølgelig bare ridelæreren, om alt sidder som det skal. Så skal vi til transen. Der starter man med at lægge tøjlerne over hestens hals. Det er den, man styrer hesten i. Så løsner jeg grimen, spænder den op, og så kører jeg den ligesom ned på hestens hals. Fordi på den måde, så har jeg lidt styr på Leica her. Så kommer det spændende, det der, hvor vi skal have bidet ind i munden. Der holder jeg med højre hånd på hovedtøjet her, eller transen. Og så fører jeg bidet ind i munden med venstre hånd. Sådan. Og kører det op over ørerne. Og Leica her, hun har pænt meget hår på. Der skal man selvfølgelig lige tjekke, om garnet sidder rigtigt. Der er faktisk kun to ting, man skal spænde på sådan en transe. Den ene, det er den, der hedder kæberemmen. Den sidder her nede under hestens kæbe. Og måden, man kan tjekke, om den er rigtig spændt, det er, at man lige kan tjekke, om der kan være en knytnæve. Det kan der fint. Den anden ting, vi skal spænde, det er næsebåndet, og det skal lige sådan indenfor, så det sidder helt op af hestens hoved. Og det spænder vi, hvis I kan se for alt håret, herinde.
Og måden vi tjekker, om det er rigtig spændt, det er, at vi lige tjekker, at vi kan have to fingre her. Og det kan vi altså godt. Og så lægger Olivia tøjlerne over hestens hoved. Yes. Så tager vi begge bøjler ned. Vil du vise, hvordan man gør det, Olivia? Yes. Og så, nu har Olivia jo ikke været til ridning før, så derfor så ved vi ikke, hvor lange bøjler hun skal have. Men et godt trick, det er lige at tage sådan en strakt arm og ligesom måle ud for bøjlen. Og der kan vi se, at de skal i hvert fald, der skal den ligesom nå helt op i armhulen, så de må godt være lidt længere ved at gætte på. Så vil du spænde den, skal vi sige, to huller ned? Og så skal vi meget vigtigt have spændt jorden, fordi vi vil gerne sidde godt fast. Så det gør man ved at lige løfte op her, og så efterspænder vi det, vi gjorde før. Ligesom vi gjorde før. Sådan der. Og den skal, altså den skal være stram, men man skal ikke føle, man er ved at hive livet ud af hesten. Så er der to muligheder, når man skal op. Enten kan Olivia selv stige op, og jeg holder imod i bøjlen. Vil du vise det? Den ene mulighed. Hvis nu det er en meget høj hest, Olivia skulle ride på, så vil jeg give hende en hestesko. Vil du hoppe af igen, så kan jeg lige vise det. Yes. Vi siger 1, 2, 3, nu. Så det er på nu. Okay, 1, 2, 3, nu. Let og elegant. Det er den anden mulighed. Og så er Olivia egentlig ret godt klar til at ride. Sin næsten første ridetime. Plus minus.